Og kvinder har jo en højere smertetærskel, og det er også derfor, jeg taler om fødsler. Fordi det er jo det der med, at vi skal føde børn, det gør, at vi er nødt til at have en meget høj smertetærskel. Så mænd, hvis mænd kom i nærheden af at føde barn, så ville, det blive forbudt at føde børn på den gammeldags... I er det stærke køn. Ja, det er vi. Woo!